Velkommen til Srot på Dansk med John B. Lottotal. Tipskupon. Det korte svar. Lotto. Nej. Oddset. Tips. Ja. Hvorfor ikke? Et længere svar. Eller lidt længere. Tarotkort. Tarot, det virker jo blandt andet på grund af synkronicitet. Det virker ud fra nogle cirkler, vi mennesker vi bevæger os i. Ud fra historik, så kan man egentlig regne fremtiden ud, hvis det er fremtiden, man spørger efter. Som jeg vil gøre lige om lidt med en fodboldkamp. Lottotal, det er helt tilfældigt. Det er nogle mennesker, der står bag et system, der står bag en maskine. De bolde, der er i lottomaskinen, de skulle gerne veje det samme, og alt det der. Det er fuldstændig tilfældigt, hvad der kommer ud af bolde, og derfor virker det ikke. Tror jeg ikke. Måske, hvis man spørger om ugens lottotal, at man får det rigtige svar, men at det er fordi, jeg ikke kan finde ud af at tolke dem. Jeg ved det ikke, men jeg tror ikke, det virker med lotto. Jeg tror, det virker med tennis og badminton, fordi det er mennesker, der står bag andre sportsgrene, men også hold som håndbold og fodbold. Så kan man tipse ud fra tarot. Ja, det tror jeg godt, man kan. Senere i dag, så skal det danske fodboldlandshold til Irland og spille en vigtig kamp, EM-kvalifikation. Der står meget på spil. Det er en vigtig kamp for begge hold. Så Danmark er altså på udebane, og det gælder om at komme med til EM. Det gælder om at få 3 point over. Tror jeg nok. Jeg ved ikke, om man kan nøjes med et enkelt. Hvordan kommer det til at gå i den kamp? Jeg trækker 2 kort for Irland, og jeg trækker 2 kort for Danmark. Og jeg spørger kortene, hvem vinder den kamp? Og jeg blander kortene, som jeg plejer at blande dem. Der var et kort, der røg op. Det er der nogen, der er nogle tarotoplæggere, som lægger meget i det med, at et kort for eksempel falder ud af bunken. For eksempel når man blander. Og det gør jeg ikke spor ved. Jeg ser det som værende uden betydning. Men hvis man ser det som en betydning og lægger noget i det, så er det fint. Jeg tror, hvis kortene, universet, eller hvad det nu er, ved, at det er en måde, vi kommunikerer på, så er det sikkert vigtigt, at man bliver ved med at kigge de kort, der for eksempel falder ud af bunken, når man for eksempel blander. Jeg har aldrig lagt noget i det. Nå, men tilbage til fodboldkampen. Jeg trækker ved venstre hånd, som jeg plejer. Altså 2 kort for Irland i kampen mod Danmark i morgen. Eller senere i dag. Her er vi Irland. 2 kort for Danmark. Og hvem vinder kampen? Tre svær omvendt. Det kan være svært at sige, hvad det sådan lige betyder. Det er måske også meget rart lige at vende det andet kort, så jeg har noget at holde det op imod.
Og så skal man nok også se lidt anderledes på kortene, når vi sådan taler et fodboldhold. Det er jo Irland. Men umiddelbart vil jeg da tænke, at det handler om et eller andet, som man ikke er helt tilfreds med. Og 7 svær. Retvendt. Så vi har altså nogle svær her. Godt så. Lad os prøve at kigge på Danmark. Vi har altså stjernernes S, eller mønternes S. Og så har vi stavene, 6 stave. 6 stave, det er sejr. Tænker jeg lige. Man kan sige meget om 6 stave. Men sådan holdt op mod spørgsmål, så tænker jeg sejr. Jordens gave. En rund fodbold. Måske. Om det er fordi man holder målet rent. Altså målmanden. Det er formentlig Schmeichel. Sådan lige umiddelbart, så vinder Danmark. Fordi det ser ud, som det gør. Og det er sådan, jeg kører lige lidt på intuition her. Og sådan bare et hurtigt blik. Jeg tror, der er et eller andet, Irland kommer til. Altså holdet, det irske fodboldlandshold, de kommer til at de bliver kede af det på en eller anden måde. Og de kommer simpelthen på banen med en plan, som ikke holder. Jeg tror også Danmark, det danske landshold, har heldet med sig. Med hensyn sådan til resultatet, jeg synes, det er svært at sige, om det sådan er en 1-0, altså, eller 0-1 sejr til Danmark, eller om det er et andet resultat. Altså om Irland overhovedet får et mål. Det er også det, hvordan skal man tolke kortene, hvis man taler sygdom for eksempel. Eller hvis man taler at spore nogle ting, eller spore mennesker, eller som nu en fodboldkamp. Hvordan skal vi så aflæse kortene? Det er sådan det er lidt en anden måde. Det er i hvert fald en anden måde at aflæse kortene på, når jeg aflæser. Og der tror jeg ligesom det der med, om et kort, det falder ud af bunken, når man blander. Det er sådan forskelligt, hvordan man egentlig har det. Og jeg tror, det er vigtigt, at man gør det samme hver gang. Hvis nu det her kort for eksempel betød sejr for mig, hver gang det kom frem, så vil det også betyde sejr den her gang. Selvom der ikke står noget om sejr i nogen bøger om det her kort. Og jeg tror ikke andre tarotoplæggere heller har det her kort som nogen sejr. Men det kan jeg jo selvfølgelig ikke vide. Men jeg tror, man kan godt have et personligt forhold til nogle af kortene, som gør, at man har sådan en anden helt unik, individuel måde at tolke et bestemt kort på. Og det har jeg også med en helt lille kortene. Ikke sådan specielt med de her, men jeg ser lidt anderledes på kortene, når det er sådan en alternativ oplægning, som for eksempel en fodboldkamp. Jeg vil i hvert fald gå så langt til at sige, at jeg tror, at Danmark vinder, hvis jeg skal tolke på kortene her. Og jeg tænker også, hvis der havde været et kort fra den store arkana, og især retvendt til et af holdene,
så, så er det som regel også en god indikator for en sejr. Det er sådan min erfaring med det. Nu er der ikke nogen kort fra den store kaner med her. Vi har altså 3 svær omvendt, og vi har 7 svær retvendt. Det er det irske fodboldlandshold i kampen i morgen. Og så har vi stjernernes S og 6 stave. Og de 2 kort er så for det danske fodboldlandskamp i kampen i morgen i Irland. Sejr til Danmark. Og der er et eller andet, der siger store sejre. Men det tør jeg slet ikke byde på. Fordi så er der noget der ved de her svære, altså antal, der godt kan forvirre mig lidt. Men jeg tror ikke sådan lige umiddelbart bare det er 1-0. Eller 0-1 er det jo så, fordi man tæller jo først hjemmebanen holdets pointscore. Så jeg tror ikke, det bliver 0-1 til Danmark. Jeg tror, det bliver mere end det, men om irerne får 1, så det bliver 1-3, eller det kan jeg simpelthen ikke lige tolke ud for det her. Der er noget, der forvirrer mig på oplægget omkring det. Men et bud kunne være noget mere end 0-1 i hvert fald. Og sejr til Danmark. Det vil være min tolkning på det her. Skal vi kalde det et forsøg. Men man kan godt tolke på sportshold, fordi det er mennesker. Der er en historik. Der er sådan et hold kan gå i nogle cirkler. Men det er en alternativ måde at læse kortene på. Altså et alternativt oplæg. Ja, jeg vil slutte her. Det var tak fordi du så med.